Jeg vil nu vise, hvordan man kan oprette et Google-dokument til brug for fjernundervisning i forbindelse med kurset, dokumentation og evaluering. Man starter med at gå ind på den hjemmeside, der hedder www.google.dk. Herefter vil den her hjemmeside komme op. Det er en forudsætning, at man har oprettet sig som bruger af Google. Det gør man ved hjælp af det, der hedder Google Min Konto. Når man har gjort det, har man mulighed for at bruge de her ikoner, der ligger herinde. Starter med at trykke på det, der hedder Mere. Der vil man kunne se, at der ligger et apps, der hedder Docs. Den trykker man på. Man vil gerne oprette et nyt tomt dokument. Det gøres ved at trykke nede i højre hjørne på den røde Opret nyt dokument. Underviseren kan så navngive dokumentet. Det gøres heroppe i venstre hjørne. Man kan kalde det den omvendte nyhedstrekant. Underviser kan så indsætte en opgave. Det kan både være billeder, tabeller, det kan være indholdsfortegnelse, men det kan også være, at underviseren indlægger en skriftlig opgave, som i det her tilfælde den omvendte nyhedstrekant. Deltagerne skal i det nedenstående beskrive kronologisk det mest væsentlige i journalnotatet. Herefter mindre væsentlige og så videre. Når underviseren har gjort det, lavet opgaven, så kan underviseren gå op i det punkt, der hedder filer. Og her skal underviseren gå ned i det, der hedder send e-mail til samarbejdspartnere. Her skal deltagernes e-mail tastes ind. Det kunne være Mathilde. Den bliver tastet ind her. Underviseren kan så beslutte, om Mathilde i starten blot skal se opgaven. Det vælger I. Og så beskriver underviseren, hvad det er, Mathilde hun skal gøre. Den bliver sendt til Mathildes e-mail. Tryk på ikonet Send. Når Mathilde har lavet sin opgave, så kan hun på samme vis som underviseren har oprettet dokumentet, blot ved at vælge, at underviseren har redigeringsrettighederne, så kan læreren rette i Mathildes dokument eller komme med kommentarer. Det var det punkt, der lå heroppe. I redigering. Redigering til forslag, altså hvor Mathilde skriver sine forslag, eller blot viser
det endelige dokument. Det var en kort introduktion til, hvordan man kan lave gruppearbejde og fjernundervisning ved hjælp af Google Docs.